præsenteres af Oddset. I nat kl. 02.30 så Cardinals hjemme imod Vikings, og det er et opgør, som vi tror rigtig meget på, at Cardinals de vil vinde, og ikke bare vinde, men vinde stort. Og vi kommer til at stikke ud på, at de vinder det her opgør med mindst 9 point. Forklare nærmere, Valdorf. Jamen, det er lidt sjovt at sige, at der hold, der er 8-4, som Vikings er, at de får en snitter. Men til dem, der så NFL i weekenden, så spillede de mod Seattle Seahawks på hjemmebane og fik en snitter på 38-7. Ja. Og det er sådan, de seneste 3 uger, da de mødte to gode hold. Først mødte de Green Bay, der taber de 30-13. Og så vinder de så godt nok 20-10 over Atlanta Falcons, men Atlanta Falcons har så tabt 5 kampe i streg, så der kan man ikke rigtig snakke om noget kvalitetshold. Du sidder simpelthen og kalder Green Bay for et godt hold nu. Nå, men altså, alt andet lige stadig er det jo ikke et dårligt hold, jo. Ja, de har så pisse på dig, jo. Ja. Men, og så siger han, at Seahawks siger, at Vigga måtte blive fuldstændig blevet udraderet på hard græs. Og så møder de Arizona Cardinals, som jeg ser som en dark horse til at gå hele vejen til Super Bowl. Der er ingen tvivl om, at det bliver nok lidt svært for dem at komme i Super Bowl, fordi de skal højst sandsynligt igennem Carolina for at komme i Super Bowl. Altså, hvis det er, at det går som præsten prædiker, der er. Panthers, altså, de er bare stærke i år. Jamen, de er stærke. 12-0, ja. Og allerede nu er de to kampe foran Arizona, ikke? Så de skal i hvert fald tabe nok højst sandsynligt 3 kampe for nu. Ikke? Det er ikke i krone til, at det skal være det. Og skal man igennem Carolina for at komme i Super Bowl? Jeg ved ikke, om de kan gøre det i Arizona, men det er i hvert fald en af holdene, der vil kunne gøre det. Ja. Men det er Carson Palmer, deres quarterback, har været fantastisk i år. Jeg synes, han er en outsider også til at blive ligens MVP. Spillet fantastisk. Han stort set ikke spillet en eneste dårlig kamp. Larry Fitzgerald, som er måske en af de mest vellykkede spillere i NFL, wide receiver, har været fantastisk. Jeg har super godt forsvar, Arizona. Det er en af de bedste trænede hold overhovedet i ligaen. Bruce Arians, deres head coach, har fantastisk virkelig bare leveret i flere år nu på den højeste scene. Hvor han også blandt andet var vikarierende træner for coach for et par sæsoner siden. Super træner. Vikings, det er en ret simpel formular for at skulle stoppe den. Og det tror jeg også, det Arizona kommer til at gøre i nat, at de lukker ned for Adrian Peterson. Det var også det, der var fællesnævner for de to store nederlag, de havde til både Green Bay og til Seattle. De lukker ned for Adrian Peterson, og så skal deres quarterback Teddy Bridgewater ud og kaste de her lidt svære kast, men hvor det også det er de åbenlyse kastedowns. Og der har Arizona nogle fantastiske spillere i opdeling. Tyrann Mathieu, suveræn safety. Patrick Peterson, måske den bedste cornerback i ligaen. Og der kan jeg simpelthen ikke se, hvordan det er, at Vikings de vil kunne flytte bolden, når det er de ude i de der anden og lang, tredje og lang. Der tror jeg, de vil komme ud i nogle rigtig, rigtig store problemer. Og forsvaret, jamen de er blevet ramt af nogle skader, Vikings nu her, de kommer ind i et angreb, som er det mest aggressive angreb i hele ligaen. De kommer altså til at kaste dybt, de kommer til at løbe bolden effektivt. Jeg tror, de kan komme ind i en seriøs nitter nat. Og det må man sige, når du er ude på en line, som hedder, at Cardinals skal vinde med minimum 9 point, så er der altså lidt af en snitter, der venter forud for Vikings. Spillet, det lyder, at Cardinals vinder med minimum 9 point, det man i gamle dage kaldte for minus 8,5. Det er simpelthen spillet, det hedder rent spilteknisk, og den kan du få til odds 1,90, fundet hos Bet365, og hvordan skal det arbejde for? Der er jo ned til 1,80, og hvis det er, at spillet, det kan være, at handicaplinjen går op til 9,5, jamen så hvis du kan få den til 9,5, så nogenlunde samme odds, så er det også fint med spil. Sådan er det. Gå ind og tjek Baldors barometer. Den unge mand her, han sidder altså uge efter uge og føler meget, meget minutiøst med, hvad der foregår i NFL. Ved en utrolig masse om det, og det videregiver han til dig derude. Så hver tirsdag, der kan du tjekke ind på Baldors barometer og se, hvordan NFL-holdene de klarer sig internt, who's hot, who's not, osv. osv. Det er Baldors barometer. Du kan også fange det inde på dagens spiltråd, eller inde på vores forum, fordi der er vi også begyndt at sludre lidt om NFL. Derinde. Så gå ind og deltage i det. Man kan vel også stille spørgsmål til dig? Eller? Det må man gerne. Jeg skal nok svare på det. Baldorf skal nok svare, hvis du har spørgsmål om NFL. Så det var altså inde på forum, eller Baldorf barometer. Og du fik spillet her 1,90 på en solid Cardinals-sejr. Held og lykke med det. Programmet præsenteres af Oddset.